Vi er i hvad? Business and Service? Ja. Når man ser et program på DR, som hedder De Vilde Iværksættereventyr og så videre, de fortæller ikke så meget om ulemperne ved det. Altså hvad det har af personlige bekostninger, det sociale liv, tiden. Der er mange ting ved det. Men vi kom i mål, sådan nogenlunde til tiden. Og så nu skal vi have overrakt nogle af de her præmier. Der har helt klart været gange, hvor vi har sagt nej til at være sammen med venner eller til med i byen, fordi vi har planer dagen efter. Yes, så er vi nået til den tredje sporvinder. Og det er inden for Business and Service. Og her er den gået til. Folk kan måske godt kigge lidt skævt til dig på grund af vores alder. Er det bare nogle dumme HHX'ere, som tror, de kan lave penge på ingenting? Og der er svaret bare nej. Vi danskere har fået mere mod på at kaste os ud i iværksætteri. Nye virksomheder blomstrer op overalt i Danmark. Hvor det i stigende grad er blevet populært at være iværksætter. De er typisk et sted i deres liv, hvor de ikke har familie. Der er jo ikke noget bedre tidspunkt. Det handler rigtig meget om, at vi har fået rigtig mange rollemodeller. Senest Løvens Hule. I tre episoder følger vi unge iværksættere, der har taget springet. Det er fucking vigtigt. Fuck, hvor er det vigtigt. Sådan. Wow. Det er også det værste, det her. Det er noget festlokale. Det ved jeg sgu ikke. De er drevet af stor passion. Det ved jeg sgu ikke, om jeg kan tillade os at levere det der. Men de fortæller også, at det kan have nogle omkostninger. Faren med den her trend, det er også bare, at der er nogen, der simpelthen hopper ud i det, uden at være specielt godt klædt på. Det er også utrolig hårdt, og der er folk, der mister alt osv. Hvis man ikke er nerven i orden, så skal man nok lade være. Vi skal møde tre unge fra Ringsted, der for nyligt har startet deres eget iværksættereventyr. Du skal også lige have svaret på det. Ja. Ja, ja. Godmorgen. De koster 3,4 for 500. Men det er så også for... 3,4 kilo? Det er så også for Europa. Men, au, jeg tror sgu, det er billigere for at være ærlig. 6 kroner stykke. Jeg hedder Andreas Vilbrand Borgsen. Jeg er 19 år, og jeg er administrerende direktør i virksomheden Duns. Jeg hedder Benjamin, og jeg er salgs- og marketingchef i virksomheden Duns. Jeg hedder Simon B. Kielstrup, og jeg er direktør i virksomheden Duns. Sammen der har vi virksomheden Duns, hvor vi fokuserer på at lave eksklusive business-sko, hvor de samtidig er rigtig komfortable, således man ikke får smerter efter at have brugt dem. Det virker som om, vi alle sammen faktisk er glade for navnet, fordi det er sgu mandigt, det er maskulin. AB han brugte lidt mange penge. Andreas han brugte lidt mange penge i en periode, og så begyndte vi at kalde ham Don, som Don Escobar og så videre, så det er Don. Ja, det er sgu rigtigt. Noget af det, vi peger på i vores forskningsprojekt, det er jo, at nye teknologier, altså nettet, har skabt nye markeder, nye varer, og at unge i en meget tidlig alder sådan set kan få en god idé til, hvordan man kan tjene penge på en ny måde. Det er en trend, som har kørt igennem nogle år. SoMe-bølgen har betydet, at rigtig mange unge er blevet eksponeret til den her mulighed for at blive iværksætter. Og dertil som iværksætter, som ung, jamen man har ikke de store forpligtelser, man har faktisk en hel del tid, og så har man måske heller ikke en kæreste, som optager en masse tid, og hvis man har, kan man altid skille sig af med vedkommende, og så give den mega gas. Så det er bare fuld smadder. Men jeg forstår ikke, det var gratis. Hvordan kan det koste 60 at få lån? Nå, det er nok. Det gør de mange steder. Det er fordi, de skal have lavet altså maskinen op til at kunne trykke vores logo. Ja, men stadig. Hvis vi så køber herfra, så får vi penge tilbage. Det skal vi være sikre på. Det skal være 100%. Det skal stå der. Den der tror jeg altså er pænere. Ja, 2,37. Det er bare 2,37. Er det det, der står? Lige nu der er vi i gang med at prøve at finde ud af, hvilken farve vores dustbag skal være. Den vi kommer til at putte skoen ind i, når vi sender dem ud til vores kommende kunder. Ja, altså ned i dustbagen og ind i skoæsken, eller ned i skoæsken. Præcis. Og så afsted. Vi er jo eksklusive, vi skal være eksklusive, og det er det bare med til at underbygge, at det er vi. Jeg ville tænke, at jeg skulle spørge, om det kan blive broderet. Jamen, det stod der lidt, men det tror jeg ikke, når det er velure. Det, som er anderledes ved vores sko, det er, at vi bruger materialet, som Nike i de tidlige dage brugte til deres løbesko. Det kobler vi sammen med en lettere og fin herre business sko. Hele solkonstruktionen er sådan set anderledes. Den sætter fokus på komfort og ekstravagance. Jeg kan ikke rigtig vente med at glæde mig. Jeg kan lade være med at glæde mig. Ja. Altså kæft, mand. Man skulle komme langt, synes jeg, på meget kort tid. Og jeg tror ikke helt, man forstår det endnu. Nej. Først når man står med skoen i hånden, er man sådan virkelig, virkelig forstår det.
Jeg synes også, jeg er mere optimistisk, altså, fordi lige nu der har vi været sådan lidt, at det er lidt svært at sige, hvornår det kommer på markedet, og vi vil i hvert fald gerne nå i år og begynde at få noget omsætning og noget. Men nu der kan man sådan, altså okay, nu har vi modeller, vi mangler ikke særlig meget, så det kunne også være fedt faktisk, altså, hvis man får kort den tid lidt ned. En iværksætter er en, der laver en virksomhed. En iværksætter er ikke nødvendigvis en, der opfinder noget som helst. Altså, de fleste succesfulde iværksættere har taget kendte koncepter og givet deres eget lille twist på det. Gjort det lidt billigere, gjort det lidt hurtigere, lidt bedre. Så iværksætter er ikke nødvendigvis specielt innovative. Det er folk, der er nok mere stedige, end det nødvendigvis er innovative, vil jeg tro. På tirsdag der skal vi til Vordingborg og deltage i Company Program, som er en konkurrence i innovation og iværksætteri, hvor man fremlægger sin idé for nogle ægte erhvervsfolk, og så vurderer de der og vælger så en vinder inden for hver kategori. Vi er i kategorien business, simpelthen hvor det handler om at tjene penge. Og så vælger de en, der går videre til DM, som foregår ind i Industriens Hus, hvor der er relativt gode præmier på spil. Forhold til på tirsdag, så er vi relativt langt. Vi har de fleste ting på plads. Vi har desværre ikke kunnet nå at få produceret skoene i hele taget, og vi har heller ikke fået skoæskerne hjem endnu. Men vi har tænkt os at vise det via de forskellige råvarer, vi har, og billeder af de forskellige diverse ting. Vi har et møde ved vores skoagent Lene, som har fået bestilt en sål hjem. Det er noget af det sidste, vi mangler af materialerne, for at være helt sikker på, hvordan den kommer til at se ud. Og det er en prøve, så vi skal se, hvad vi synes om den, og hvad hun synes. Hun er rimelig skarp i fadet. Hvis vi får den sål, så er vi fandme ikke langt fra at have en fucking sko, mand. Hvor er det vildt. Hej. Hvis det skulle være noget, der skulle være sådan rimelig enkelt, fordi vi snakker om en selskabssko, ikke? Altså en pæn sko, ikke også? Så og så har de lavet denne her ud fra en lædersål. Så har de simpelthen støbt den af og lavet den i sådan en TPU og i en TR. Og det er jo lige, hvad vi vil have. Ja, TPU. Det var også det, ikke også? Det der, det har jeg altså aldrig set før nogen steder. Og så går man, så ved man. Det er jo ligesom, der står Adidas, så står det. Ja, præcis. Så har vi bare det der nede. Ja, jeg synes også, det er flot. Den er som sagt lavet efter en lædersål og støbt efter den. Og det synes jeg er en genial idé, at de tager. Lige præcis. Og Poul Erik har I styr på med at lave skoen, ikke også? Jo, han har sagt, han vil gerne. Det er en mundtlig aftale, der ikke er noget. Nej, men det kan I roligt regne med. Ja. Når han siger det sådan, så laver han den gerne. Fedt. Ja, selvfølgelig. Forretningsplan på plads, så det hele, så... Ja, det er jo bare lige alt det der teori til skolen, vi lige skal have det skal også klares. Vi har lavet vores forkortet, som ægte mennesker vil kigge på og ikke lære. Ja. Okay. Så det er super. Ja. Det er super duper. Vi skal til regionalmesterskaberne i innovation. Det er rigtigt. På tirsdag. Det, på tirsdag allerede. Og vi har købt roll-up, og vi har købt t-shirts. Hvis vi kunne få dem her med også. Jamen det er helt sikkert. I tager simpelthen, men husk lige at holde dem adskilt, så I ved, hvad der er TR og hvad der er TPU. Men det, tak for det. Jamen det var så lidt. Vi ses. Men ha' det godt. Ja, lige måde. Tak for det. Kæmpe tak. Vi ses. Det bliver spændende. Ja. Hva? Fucking godt. Ja. Hej med jer. Hej. Sådan, mand. Hvor er det fucking fedt. Det er hyggeligt. Ej, hvor er yes. Har du hakket pivet om morgenen? Hva? Ja, jeg har både det. Skal alligevel tilbage til. Ej. Nøj, hvor er vi tæt på. Udfordringen er selvfølgelig, at de har jo masser af konkurrence. Vi bliver jo overdænget af sko fra hele verden, og det er jo ikke nemt at skulle tage kampen op mod de store, der har været i branchen, gamet i rigtig, rigtig mange år. Men på den anden side, konceptet er enkelt, og de går ikke efter at lave 5 eller 10 farver eller modeller eller noget som helst. De går efter et mål for øje, og det synes jeg er fantastisk. Så jeg tror nok, at de skal nok kunne føre det ud i livet. De kender ikke de tekniske detaljer og sådan noget, men der har vi folk i branchen, mit netværk og sådan noget, der hjælper dem lidt til at
at forstå, hvad det går ud på. Så vi synes, det er et sjovt projekt at kaste sig ud i. Altså, hvis man er interesseret i at starte noget stort, så start det småt. Altså, hvis man vil have et hestestutteri med 20 heste, fordi man elsker heste, start med at importere nogle ridepiske fra Kina og begynd at sælge min webshop eller noget. Start med at få oprettet et regnskabsprogram. Start med at få oprettet en lille enkeltmandsvirksomhed. Gå ud og importere et eller andet. Begynd at sætte det til salg. Begynd at handle med dine venner og folk over i skolen eller børnehaven, hvis man har startet meget tidligt. Altså, det handler egentlig bare om at komme i gang, fordi i det øjeblik, at man er afsted, jamen, så møder man en masse mennesker, man lærer en masse ting, og lige pludselig så finder man ud af, hvad moms og skat er, og salg og markedsføring og social media marketing og alle de der forskellige ting, og man lærer så sindssygt meget. Jeg havde her på et tidspunkt for mange år siden en ung fyr, der kom til mig og sagde, hvor der er, jeg har gået 3 år på universitetet og læst innovation osv., kan jeg ikke få lov til at arbejde gratis for dig? Og han var så hos mig i 3 måneder, hvor jeg lærte ham lidt af hvert osv., og han arbejdede for mig der, han sagde, hvor du hvad Martin, de 3 måneder, jeg har lært mere om iværksætteri og innovation på de 3 måneder, end jeg har lært på universitetet på 3 år. Ikke? Så det gælder om at komme i gang altså med tingene, så viser vejen så stille og roligt, og det er bare, gør det for helvede. Værsgo. Goddag. Man kan sige, de der dage, hvor du har skole, virksomhed, arbejde, det er edderhak med 13, og så dagen efter skal op klokken 7 for at nå i skole. Hold kæft, mand. Altså, det er sgu, det synes jeg, det er sgu hårdt. Grunden til, at jeg tager så mange vagter på arbejde, det handler også meget om virksomheden. Det handler meget om, altså det er pengene, det kræver nogle ting, nogle penge at starte det op. Og vi ved det alle sammen. Når jeg kigger på Andreas efter en lang dag, eller Simon efter en lang dag, jeg kigger med øjnene, kan jeg sgu se, de ved det sgu. Altså, det er ikke for sjov. Det er det sgu ikke. Og så kan man jo sidde og få nok så meget i SU, men det er langt fra nok jo. Altså, du er sgu nødt til at smække igennem. Og det har faktisk været, jeg har tjent så mange penge nogle måneder, at jeg er nødt til at melde SU'en fra. For ellers så var jeg sgu nødt til at betale den tilbage med en rente, ikke? Det har man ikke lyst til. Men man har, altså, vi ved det, og det er drive, fordi der skal noget til, før du gider at have de dage, som vi har. Det skal der sgu, det tror jeg, uden tvivl. Og når jeg snakker med mine klassekammerater, og de skal hjem og slappe af, eller sidde hjem og lave opgave, ikke? Altså, fuck, nu bliver det nedparteret for at sige livet. Jeg havde en aflevering for til fredag, så jeg havde bare presset programmet. Så den første lavede søndag. Ja, sådan er det. Det er prioriteringer. Ikke sagt, at jeg ikke passer min skole. Det synes jeg, jeg gør. Men den kunne godt være prioriteret højere. Helt klart. Socialt jo også højere. Kunne det sagtens være. Men igen, hvis man vil noget, så må man så kæmpe for det. Simon er bare arbejdet, ved jeg. Andreas han sidder hjemme og er i gang med at lave vores PowerPoint til konkurrencen i Bollingborg færdig. Inden han også møder heroppe 21.30 og har sen fri. Så ja. Arbejder. Simon tjener penge. AFA laver lige. Vi snakker om det der PowerPoint der, fordi der lige, vi har misset deadline lidt. Og så vil jeg ikke sige, se hvornår det var. Men vi har ikke fået det at vide. Og så, så sagde AFA, så må jeg jo tage den ind arbejde. Så han er travlt lige nu. Det har han. Ingen tvivl. Det er jeg lidt ked af, men sådan er det. Vi skulle gerne have lavet sammen, men det er altså lige med at få det til at passe ind, ikke? Det, man skal passe på, og det er måske særligt på sådan et globalt arbejdsmarked, hvor man kan sidde rundt om i verden og levere arbejde. Man kan også have kunder rundt om i verden, og man kan være online hele tiden og have sine opgaver på sin telefon i lommen. Og det betyder, at det, man særligt skal passe på, det er, at arbejdet ikke flyder ud over hele livet, kan man sige. Ja, der er der mange unge, som et eller andet sted. Der er måske mange unge, som er bange for at blive stresset. Men ved du hvad, det der stress, ikke? Undskyld, jeg siger det. Hold nu fucking kæft, altså. Du bliver ikke stresset af at arbejde meget. Du bliver stresset af, at du ikke kan finde ud af, hvilken fest du vil gå til, eller hvilken land du har lyst til at rejse til, eller hvilken PlayStation-spil du vil spille, eller hvilken Facebook-opslag du vil læse. Prøv at høre, det handler om at vælge fra. Lad være med at tro, at livet er skideglamorøst. Altså alt det lort, du ser på Facebook og Instagram, det er påduttet filtre og alt muligt andet. Folk, de viser alle de gode ting af deres liv. Glem alle de der influencers. Glem mig, alt hvad jeg sidder og siger. Det er pisse ligegyldigt. Du er et selvstændigt menneske, der har ansvaret for dit eget liv. Det er ikke dronning Margrethe, statsministeren, dine forældre, dine venner. Det er dig, der skal leve dit liv på den måde, du vil. Og det kan godt være, at du slet ikke ved det,
så gå ud og hjælp andre mennesker. Det er mit bedste råd. Find nogle mennesker at være noget for. I det øjeblik, du begynder det, så begynder dit liv at give mening. Så slapper du af, så ved du, du gør en forskel i denne her verden. Det kan være i forhold til klimaet. Det kan være hjemløse. Det kan være sultne børn i Afrika. Det er fuldstændig irrelevant. Det kan være at hjælpe dine kammerater. Så begynder du at finde dig selv, og lige pludselig, så giver livet mening. Når livet giver mening, slapper du af. Når du slapper af, så begynder du at lære dig selv at kende noget bedre. Og lige pludselig finde ud af, fuck, det er det, jeg vil lave. Og det kan være, at det slet ikke er værksætter. Det kan være, at du skal være folkeskolelærer. Det kan være, at du skal være guide på Ibiza. Who knows? Men der er kun én til at bestemme det, og det er dig. Og der er kun én, der har skylden, hvis det går galt. Det er fucking også dig. Okay. Ja, okay, DM. Oh, jo, men... Ja, der vil vi nok også lige skulle tage os bare lige lidt sammen og lave noget sådan virkelig... Det er bare ikke lige vores stærk side, så praktisk. Nej, det er det, men jeg mener så, hvis vi kommer til DM, så må vi jo helt seriøst finde nogen, der kan hjælpe os. Mm. Vi er i gang i to forskellige ting lige nu. Lige nu der er jeg i gang med at lave en komplet køreplan for vores konkurrence til på tirsdag. Hvornår kører vi? Hvad skal vi være med? Hvordan skal vi se ud? Hvad skal vi gøre? Bare sådan en struktur, så vi ikke bliver stresset over, når vi når det hen af. Det gør vi altså meget i, struktur. Og Andreas er i gang med at sidde og designe nogle af de her skilte og plakater, vi skal have hængende. Det, jeg er i gang med lige nu, det er simpelthen at få lavet nogle flotte plakater til det company program. Fordi der er sådan en vurdering af standen dernede, og der er nogen, der går rigtig meget op i det. Logoet. Mm. Hvad farve skal det være? Guld. Hvis ikke kun. Det synes jeg bare ikke. Så kører den der. Jeg har tænkt mere på den her. Okay. Flip lige den skærm her, hvor du bruger. Det er fedt. Fordi jeg tænker, det er det samme som trøjerne. Den er bare ikke hvid, den er ikke sølv. Jamen det er også det, den ser ikke hvid ud, vel? Ja. Ej, hvis du havde den her... Jeg kan godt se, hvad du mener. Der hang i en snor, prøv at se, og du kan binde den rundt om her. Hvor er det, du kan binde den rundt om? Alt hvad? Måske. Det kunne bare være fedt, hvis den hang sådan her. Du gør et par hængende. Den her kunne også være fedt. Ja, det kunne bare være, man skal have den op på en eller anden måde, tænker jeg. Det er så alt. Sugekop. Det er jo genialt. Må Silvan? Hvor ligger der Silvan? Hvad? Hvor ligger der Silvan? Det der siger, at Fix har dem også. Hvad det, ja, altså alle sådan nogle har dem jo. Har jeg Fix ikke sådan? Det er jo genialt det her. Gennembrud. Og det kan jeg bekræfte, at det er der ikke. Jo, vent lige, vent lidt. To sekunder. Kører vi kører udenom Næstved, ikke? Ja, vi er ikke inde. Ja, godt nok. Okay, der er en i Næstved, og så er der en, når vi kommer ned mod Vordingborg. Så der skal vi bare lige tage farten af. Selvom vi selvfølgelig ikke kører mere end 80. Ja, vi kører det, vi må ikke, men det er bare sikkerheden tvivl. Fuck, jeg håber bare, det går godt. Det der dommerinterview, der er lidt tvivl om, hvad fanden vi egentlig lige skal. Jeg tror, du skal fremlægge, så kommer det en masse spørgsmål. Ja, det må også være sådan noget. Jeg tror, det er en Michael Præsgaard, der bare sidder. Michael Præsgaard looking guy, der bare sidder og tæsker der rundt. Ja. Men det skal jeg have lov til. Ja, ja, ja. Føler, vi kan vores kram. At vi har helt seriøst ikke, fuck hvor har vi fået godt styr på det. Ja, men jeg tror, jeg kan det i søvn. Hvad? Jeg tror, jeg kan det i søvn. Ja. Man skal også altid huske, hvem er det, der altid ender med at vinde de der store shows? Det er altid nummer 2 i X-Factor. Altid nummer 2. De vinder aldrig, kan man så sige. Men... De vinder på den lange bane. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. City Boys, de vandt ikke. Nej. Man kan så sige, at eneste grund til, at de overlever, det er jo fordi, du hører deres musik sådan... Altså, virkelig hele tiden. Vi skal altså lige have fart på. Vi kommer for sent. Hvad? Ja, tag dem ind, tag dem ind. Det er jo ikke kun bare sådan en dag, hvor man skal vise noget fra. Man skal også sådan set kæmpe for at have den bedste idé, det bedste pitch. Og det er jo regionsmesterskab i dag. Det er et stort anlagt program. 4 spor har jeg ligesom kunne fornemme, der er lagt op i. Der er noget science og technology. Der er society og globalization. Business og service. Og trade og skills.
Altså målet for vores virksomhed til Company Program, det er helt klart, at vi går videre og er med i DM i Industriens Hus. Og så skulle jeg lige fra Camilla og sige, så starter dagen, og I må ud på standene og ud til pitchene. Hvordan fandt I jeres nummer, gutter? Første heat. Dons nummer 16. Det er så. Og trailerne herovre. Ja, det er bare mere, hvordan det lige... Bare en over en ud. Ja, det er bare, om det kommer til at se pænt ud. Jeg har også hjælp til dem. Vi ligger bare sådan der. Lige, ja, det hænger skråt, ja, super. Højre sidde lidt opad, ja. Simon. Simon, højre sidde lidt opad. Jeg sidder på, men jeg skal nok sætte den på. Nu har jeg klaret det. Gratis. Jeg har vendt min forgift. Jeg senest i morgen. Gutter bagefter, så tager jeg tilbage, så står lige og kigger på standen, fordi jeg bedømmer der. Så vi skal sørge for, at de trækker til siden der, så de kan se det der. Jeg har lige set det godt der. Benjamin, vi kommer fra Dons. Og hvad laver I? Det vil vi ikke forklare jer. Hej. Som sagt, vi er virksomheden Dons, og her der står Simon, som er indkøbsansvarlig. Andreas, som er administrerende direktør, og jeg selv, som er salgs- og marketingansvarlig. Vi brænder virkelig for det her, og vi er faktisk en virksomhed, som vi kan se via vores CVR-nummer her. Vi har udviklet en kompetent business-sko. Det vi har gjort, det er, at vi har nytænkt sålkonstruktionen. Så vi har integreret en tabuksål, som tidligere blev brugt i løbesko. Samtidig med, I kan mærke her, at vi har proppet en ekstra sål i. Derover kommer der en bindsål i, som gør det ekstra komfortabelt. Derover så har vi noget kvalitets- og italiensk kvalitetsleder, samt og såler er også fra Italien, som I kan mærke her, og for, som sørger for at opretholde den her høje kvalitet, som vi forventer af vores produkt. Derover så har vi også dustbags, som giver lidt farve til det her produkt, hvor vi lægger skoen med i, og lige snart du åbner den, så får du øje på de her dustbags. Og det er bestilt hjem? Ja, og det er helt bestilt hjem. Skal I have været det her? Det er dustbags til, at du lægger simpelthen skoene ned i. Ja. Derudover så har vi fået vareprøver på. Det er også en stofpose. Ja, det er sådan lidt glure. Og vi har fået vareprøver hjemme. Vi har været en messe i Italien, i Mitchum næsten, og Linja Pell. Og vi har snakket med leverandører, som simpelthen har givet os til vareprøver. Ja. Så har vi shoppen her. Det hele er 1199 kroner. Hvilken størrelse skal det bestilles hjemme i? Hvordan finder I ud af det? 41-45. Det er den de mest brugte størrelse i Danmark. Hvis I har en størrelse 41, så kører jeg den. Jamen, det er jo, man må gerne tage. Så skal det. Stå med sikkerhed. Mikael Christiansen, den skal vi lige på købeliste. Vi har jo en købeliste. Mikael Christiansen. Jeg er influencer. Og tænker, hvor mange jeg møder hver dag. Det er Mortens kollega, mand. Det er lige præcis det, der er. Jeg er så lidt mere end 35. Tak, drenge. Det er virkelig godt. Det er flot at høre. Vi håber, I kunne lide det. I rammer helt klart. Tak for det. Det er vi glade for. Tak. Tak for det. Så sådan. Du kan huske at sige, det er med indflydelse. Ja, det er med indflydelse. Det var fucking det. Ja, det skal jeg. Det skal du ikke gøre. Nej. Der er stadig to. Og hvis han så også har lyst til at stå på andet, så er det lækkert, så finder vi en pris på det. På promotion, eller? Det vil han. Det vil han. Det er derfor, han vil. Det er han tager penge. Ja, præcis. Vi forklarer det bare, som det er. Vi vil lige så forklare, at det er det, vi har brug for. Der er ikke nogen grund til at gå ind og sige, at vi går til en promotion, og så tror han ikke helt på det. Fordi hvis han ikke tror helt på vores sko, hvilket vi gider at gøre, hvis ikke han tror på det, så er det ikke sikkert, at han gider at gå i gang med at lave en produktion. Men det er godt, at han gerne vil hjælpe nogle unge gutter at tegne en tegning på nogle penge. Hvad? Hans produktion, han tjener pengene uanset hvad. Ja. Jamen han virkede underligt. Da jeg snakkede med første gang, der sagde han også, at han skulle tro på det før, at det overhovedet kunne lade sig gøre. Som det fremgår her, har vi fået produceret skobokse, hvor du via magnetåbning åbner boksen, og så er der vores logo på i skinnende sort Spot UV. Jeres målgruppe. Mm. Er den målgruppe realistisk? Er der volumen bag den målgruppe? Ja. Vil den målgruppe købe en sko, der har de der faciliteter? Ja, det er der. Det spørgeskema, vi sendte ud, som Mark Anders skulle være i forretningsplanen, der kan vi se, at det er vores... er det ikke i bilagene? Jeg tror ikke, det er plads til. Det var meget for kort. Vi har 50 sæt forretningsplan, men i hvert fald, vi har sat et spørgeskema ud, som sagt, med ca. 650 besparelser, hvor der over 50% af de besvarende i vores målgruppe gerne vil bruge over 1000 kroner på et par finere sko. Så I har sendt ud til 650? Ja, vi har 650 besparelser. Okay. Jeg synes faktisk, det er noget af det bedste, jeg har set i dag af jeres præsentation. Men når I så snakker om salg, der vil I op på jeres egen hjemmeside og kun det.
Har I slet ikke tænkt på en acceleration igennem andre kanaler? Jo, det vil give mening på et senere tidspunkt, men i første omgang så kræver det jo enorme omkostninger. Hvis man fik en ordre på, lad os sige, 200 par fra skoringen, så der skal vi ud og have en kapital, og den har vi ikke pt. Vi har møde med investorer, men det er ikke noget, vi har pt. Så vi er nødt til at være realistiske om det, også fordi det er ikke bare et skoleprojekt, det er noget, vi rent faktisk gør det her, og noget, vi bruger virkelig mange timer på. Jeg har lige været nede på en udstilling, der hedder White her for 3 uger siden, der ligger nede i Milano. Der væltede også frem med sko eller skotøj generelt, og den der trend, den fortsætter. De har slet ikke taget det så langt som jeg, fordi det er blevet lækkert. Det er sådan, at jeg kan på en afslappet forretningsdag gå i nogle af de her sko, der jo er super lækkere at gå i. Men jeg kan ikke tage ud til forretningsmøde i dem, fordi det ser for afslappet ud. Og jeg kan kun sige, at jeg køber til det der, når det kommer, ikke, fordi det er lækkert. Men så til gengæld, når I går i gang med produktionen, så er der altså bare noget omkring miljømateriale. Næsten alle sammen dernede, de store fortalte en historie om, at hvis man mister sin sko ud i skoven, så hvis man kommer ud om 5 år, så kan man ikke finde den, fordi så er det nedbrudt. Og det er ret vigtigt, og det er der ikke med de materialer der. Men det er til gengæld lækkert at gå i. Ja. Det er jo tiden er gået. Ja. Det var spændende at høre. Hvad siger du? Ja, det er visitkort, det må jeg gerne få. Ja, tak. Jeg har 2 på mig, det er stærkt. Værsgo. Tak. Det var også godt. Fucking vigtigt. Fuck, hvor er det vigtigt. Så er det. Wow. Skal den af. Okay, det var godt. Holy shit. Jeg havde bare sådan. Ja, jeg tager også over forretningsplanen. Det var god. Og så har jeg lavet det her. Det er så professionelt. Det var meget bedre. Nå, vi har fået 2 nye køber i dag. Ja, lige lidt. Der er to forskellige dommer, der har sagt, at de køber sko, mand. Fuck, hvor er det fedt. Det er så fedt at få at vide, der. Det er så bare fedt at få at vide, bare. Fuck, hvor er det sygt. En ting er, at nogen skriver til mig, så man... Ja, præcis. Hvor år er han bare siger sådan... Ja, jeg vil gerne købe sko. Altså, han har også lige været med Lane. Hva? Han har også lige været med Lane. Ja. Ja, præcis. Hvad skete der også for det? Fuck, mand. Ej. Jeg ser om, hvis vi ved ham. Vi skal vide, det er det. Det er noget af det bedste, jeg har set i dag. Sidst jeg et dommer. Ja. Det synes jeg er vigtigt lige at med. Og det er så sidst på dagen. Ja, det er ikke engang løg. Der har lige et par grupper mere, ikke? Jeg er en med. Ja. Fuck, man. Vi er i hvert fald business and service. Ja. Vi kom i mål, sådan nogenlunde til tiden. Og så nu skal vi have overrakt nogle af de her præmier. Ja, hvis vi vinder, så tror jeg, at første plan er, at vi lige skal have en enkelt øl. Ja. Ja, i hvert fald. Det skal i hvert fald faktisk på en eller anden måde. Så er vi nået til den tredje sporvinder. Og det er for business and service. Og her er den gået til influencing. Det var også, altså, de var fandme gode. Det var de. Hvad? De var også gode. De var sindssyge. Og synes faktisk, at I var rigtig motiveret og havde fat i rigtig mange gode idéer. Så det handler bare om at arbejde videre med alle de gode input, I har fået her i dag. Og så er jeg sikker på, at der er mange af jer, der... Tak, Michael. Tak, det betyder meget. Det er jo lidt skuffet. Ja. Man vil lyve, som sande jo ikke. Ja, det er rigtigt nok. Det var hård konkurrence, vi vidste også godt. Vi havde allerede nævnt de 2 vindere, eller hvad man kan sige på forhånd. Ja. Men igen, den feedback, vi har fået, har givet os endnu mere motivation, og jeg er lige så motiveret i dag efter det her, som jeg var i morges. Ja, fordi altså bare alle de der dommer, der sagde så mange positive ting, altså... Det er slet ikke ærgerligt. Jo, selvfølgelig er man ærgerlig, men altså, bare at have fået alt det feedback, det hjælper stadigvæk, selvom man måske ikke lige har gået videre. Det er sjovt at være med i konkurrencerne. Det er ingen tvivl, og det er fedt at stå pitch for nogle ægte erhvervsfolk. Men nu skal vi ud i det virkelige liv, nu skal vi banke det i gang, og så skal vi bare bevise, at... Altså, man kan sige, at vores pitch har vi også lige øget til de investorer, vi skal snakke med næste uge, så altså... Men selvfølgelig kan man bruge det. Ingen tvivl der. Ja. Så hvad målet nu? Det er sgu bare at få nogle sko afsted, mand. Ja. Få dem testet, få dem i gang. Altså, der er sgu ikke noget, der stopper os. Vi tager en dag i gang, og i morgen har vi et møde med modellør, og det bliver stort. Og derfra så er det jo bare investormøder og knaldhårdt arbejde, og så burde den være der i sidste ende. Ja, lige præcis. Det håber jeg også. Så kan det være, at vi kan drage nytte af influencer på et senere tidspunkt.
Som iværksætter, uanset hvor dygtig man er og hvor lang tid man er kommet i gang, så får man altid bank hen ad vejen, og sådan er det bare, uanset hvad. Jeg dummer mig også stadigvæk, og hvis man et eller andet sted ikke kan lide at få nogle bank en gang imellem, så skal man ikke blive iværksætter. Men er man iværksætter og får nogle bank, så skal man bare huske, lige nu mens min kunde ikke er betalt, eller hvad det nu er, der er gået galt, så er der 10.000, måske millioner iværksætter rundt omkring i verden, der står med præcis de samme problemer. Den eneste forskel på dig, og alle de andre, det er bare, altså på dem, der har succes, det er, dem, der har succes, jamen de har bare rejst sig hver gang, at de er faldet. Dem, der ikke har succes, jamen de er faldet en gang for mange, og så er de rejst sig op igen. Så rejs dig op, når du falder, og ved, at du falder og rejser dig op sammen med millioner andre, også på samme tid. Det er mega fedt endelig at have en prototyp. Selvfølgelig er det den første, men det er stadig mega fedt, og vi har fået emballagen hjem, og det giver ligesom lidt det her med følelsen af, at man virkelig er i gang. Der skal selvfølgelig stadig rettes en del til på prototypen, men i hvert fald, som Simon siger, så er det virkelig, virkelig fedt at være nået så langt, som vi nu engang er. Præcis, og vi vil også gerne give en lille prøve på, hvad det egentlig er, vi har fået hjem. Så den her lækre dustbag, som skoen selvfølgelig kommer i, så har vi selvfølgelig bare lidt af skoen. Og grunden til, at vi ikke viser det hele, det er simpelthen fordi, at det ikke er en færdig prototype endnu. Så vi gerne vente lidt med at vise den frem i hvert fald. Ja. Yeah.